De er så svage. Der lå en lille gave i min jakkelomme før. Nå? Den synes jeg, du skal give til en af drengene. Den er ikke fra mig. Du lyver. Klar. Nej, skal du stadig? Jeg hader Lukas. Hvad har hun nu fundet på, den lille bandit? Der er nok sket noget, som ikke må ske mellem børn og voksne. Lukas? Hej. Kigger du lige ind? Hør lige. Hej, Grete. Hey, Lukas, kom lige og sæt dig ned. Ja, jeg har tænkt og tænkt det, jeg kan simpelthen ikke få det ud af hovedet. Barnet siger, at der er sket ting imellem jer, som normalt kun bør ske mellem voksne mennesker. Barnet siger, at hun har set dine kønsdele. Politiet de er blevet involveret nu, og så kan jeg forstå på dem, at jeg åbenbart har rørt ved nogle andre børn. Men for helvede, du har jo ikke gjort noget. Hvad fanden vil du? Hvad? Markus, måske. Kom her. Men Markus, du ved godt, at tingene er ikke helt normale her i øjeblikket, ikke? Jeg er blevet fyret. Hvad laver I her? Hvad sker der? Jeg tror, du skal tage hjem igen, Lukas. Jeg tror på børnene, Lukas. Det har jeg altid gjort. Du skal overhovedet ikke blande min familie ind i noget som helst. Lucas, did you touch that girl? Hvad? Lukas, jeg kender min lille pige, og hun lyver ikke, og det har hun aldrig nogensinde gjort. Så hvorfor skulle hun lyve nu? Hvorfor lå du min far? Hvorfor løber du min far, dit svin? Han skal bare ud! Hvis du har rørt med en lille datter, så får du en kugle lige i panden.